Ja. Jeg vil gerne tale lidt om evolution, og hvilken kæmpemæssig bedrag det er. Det er et bedrag, som jeg vil sammenligne med Hitler. Det er godt klaret, Torben, at du på under 20 sekunder formår at fratage hele dit lange indlæg om evolutionsteorien enhver troværdighed. Det må skyldes simpel uvidenhed om Goodwins lov, og hvordan denne lov meget fint regulerer tonen i debatter på internettet, i det den afgør, hvem der ikke vinder, men taber en online diskussion. Hvis du ikke skulle vide det, og det går jeg ud fra, at du ikke ved, er loven et bolværk mod reductio ad Hitlerem-argumentet, i det en diskussion tabes af den, der som den første nævner nazismen, fascismen, Hitler eller noget andet, der kan associeres direkte dermed, uden at det er berettiget. At du nævner Hitler viser dit lave argumentationsniveau, hvor alt, man ikke kan lide, ukritisk sammenlignes med Hitler. Det er en argumentation, du i øvrigt deler med mange af dine yderligtgående trosfæller. Se en abe, som bliver mere til menneske, og til sidst har vi mennesket. Noget, der er dødt, kan ikke blive til liv. Prøv at, hvordan kan herresten og frusten parre sig? Og så siger man, ja, men det kunne ske igennem lang årrække. Din kritik af evolutionsteorien bliver ikke mere rigtig, eller for den sags skyld mere troværdig af, at du latterliggør den. Det bliver den kun mindre troværdig af. Men det er selvfølgelig også nemmere at gøre grin med det, man ikke forstår, end at prøve at forstå det. En abe. Det er sådan en abe, men så champagne. Men en abe, det går nok. Du forstår tydeligvis ikke, hvad evolutionsteorien egentlig går ud på. Mennesker stammer ikke fra aber, især ikke fra chimpanser. Men aber og mennesker har en fælles forfar. Ja, videnskaben, altså nogle videnskabsfolk, er jo kommet frem til, at det her, det er vores forfærd. Kan du se her? Det er træspidsmusen. Men der er ikke mange, som der er hjemme, hvis de ser en mus komme løbende. Hvor forfærd. Det du her siger om evolutionsteorien vidner endnu en gang om, at du ikke har begreb skabt om, hvad du egentlig taler om. Du nævner mus. Mus er en gnæver, mens træspidsmusen er et dyr af ordenen Scandentia. Den har ikke noget forhistorisk slægtskab med mus. Scandentia er den mest primitive primat, vi kender, og man formoder derfor, at den mest ligner den forfar, der senere udviklede sig til ordnerne Dermoptera, der derefter udviklede sig til primaterne, herunder aber og mennesker. Udviklingen af mennesket har absolut intet med mus at gøre. Gnæver er en helt anden retning af evolutionen. Det ville du vide, hvis du gad at sætte dig ind i udviklingen af primater, så du i det mindste vidste, hvad det var, du prøver at kritisere. Din kritik falder imidlertid på gulvet, fordi du er ude af stand til at præsentere din modstanders argument bare tilnærmelsesvist korrekt. Hvis du prøvede at slå op i en biologibog, eller i det mindste som jeg, surfede lidt rundt på Wikipedia, kunne du have fundet ud af dette på under 10 minutter. At du ikke engang gider det, viser hvor useriøs og usammenhængende din kritik er. Jo, ifølge evolutionen, så var der for 14-15 milliarder år siden ingenting. Evolutionen har absolut intet, gentager, intet med tiden for 14-15 milliarder år siden at gøre. Hvis der er en ting evolution, eller videnskaben ikke har kunnet svare på, det er, hvor kommer masse fra? Hvor kommer masse fra, og hvordan er liv opstået? Evolutionsteorien beskæftiger sig heller ikke med livets opståen overhovedet. Det er en teori, der forklarer biodiversiteten, altså arternes forskellighed. Teorien om livets opståen, sådan som du fremstiller den, hedder abiogenese, og evolutionsteorien er fuldstændig uafhængig af, om livet opstod på den ene eller på den anden måde. Vis mig i øvrigt den videnskabelige artikel, om den så måtte handle om evolution eller abiogenese, hvor man seriøst påstår, at livet opstod af sten. Det er der ikke nogen seriøse forskere, der har påstået. Noget, der er dødt, kan ikke blive til liv. Prøv at, hvordan kan herresten og frusten parre sig og få barn? Din antydning om, at ting, der er levende, skal kunne parre sig for at formere sig, vidner endnu en gang om, at du ikke har det fjerneste begreb skabt om evolution, eller for den sags skyld biologi i det hele taget. Simple former for liv, bakterier og celler for eksempel, og det er den type liv, vi ved tidligst eksisterede, reproducerer overhovedet ikke ved parring. De deler sig selv efter at have kopieret eget DNA eller RNA. Der er forskellige måder at gøre det på, men ingen af dem involverer parring af kønnede væsener.
Eftersom du er kristen, undrer det mig også enormt, at du ikke er bekendt med begrebet partenogenese, bedre kendt som jomfrufødsel. En lang række arter reproducerer ved partenogenese, og der synes at være en tendens til, at jo tidligere artsklassen er observeret, desto hyppigere foregår det. Således er det mere udbredt blandt invertebrater end hos reptiler. Hos reptiler foregår det til gengæld oftere end hos fugle. Hos pattedyr er det kun lykkedes i laboratorieforsøg. Alt dette viser for det første, at kønnet formering ikke er den eneste form for formering, der findes. For det andet kunne det se ud, som om kønnet formering er en yngre form for formering, eftersom partenogenese er mest udbredt hos de artsklasser, f.eks. reptiler og hvirvelløse dyr, der ifølge fossilfundene har eksisteret i længst tid. Men alt det har du tydeligvis ikke begreb skabt om. Det har vi allerede set en lang række eksempler på, og disse er endda kun fra en af dine videoer. Hvordan vil du tilbagevise en teori, som du overhovedet ikke har forstand på? Du kan latterliggøre, mere. vrøvle, Ja, vi ligner aber. 98% af vores DNA-materiale har vi til fælles med aber, men der er selvfølgelig en kæmpe forskel. Aberne er i bur, og vi er her. spille Hitlerkortet Det er et bedrag, som jeg vil sammenligne med Hitler. og kalde evolution en løgn. Kæmpemæssig løgn og bedrag. Og det kan ikke. Men bare fordi du hæver stemmen, bliver evolution ikke til en usandhed af den grund. Hvis du ikke accepterer evolution, hvordan vil du så forklare rækkefølgen i arter, som fossilfundene bekræfter? Først bløddyr og invertebrater, så vertebrater, hvorefter både invertebrater og vertebrater udvikler sig videre til for invertebraternes vedkommende, blandt andet krebs, arachnider og insekter, og vertebraterne til padder, reptiler og pattedyr. Hvis du ikke accepterer evolution, hvordan vil du så forklare, at din Gud åbenbart er en klamhugger, der har udstyret os med en blindtarm med det ene formål, at der kan gå livsfarlig betændelse i den, der har udstyret vores øje med en blind plet, der har udstyret os med et haleben, der kun gør det ekstra smertefuldt at blive sparket bag i. Evolutionsteorien har en forklaring på disse ting. Det er ting, der dels fortæller om menneskets udvikling, dels har mistet deres betydning for organismens overlevelse. Vi behøver altså ikke at kigge i fortiden efter belæg for, at evolutionsteorien er en adekvat forklaring på biodiversitet og vores egen og andre livsformers beskaffenhed. Din forklaring er formentlig, at Gud gjorde det bare sådan. For at din teori om, at Gud skabte det hele, skal kunne kaldes videnskab, må du belægge påstanden med fysiske data. Det kan du ikke. Samtidig skal din teori formuleres på en sådan måde, at den lader sig modbevise. Den skal kunne falsificeres. Det kan din teori heller ikke. For hvis man har en omnipotent, overnaturlig entitet som del af sin teori, kan hvad som helst tilskrives entiteten, uden at der behøves nogen argumentation. Eller som du og dine kristne venner vil sige, Herrens veje er uransagelige. Jeg vil gerne understrege, at du altid er velkommen til at kritisere evolutionsteorien. Det er alle. For i modsætning til religion er videnskaben altid åben for kritik og revision. Det er det, der gør den stærk. Men kritiser venligst evolutionsteorien, eller hvad som helst andet du måtte ønske at kritisere, på et minimum af oplyst grundlag. Så gør du dig selv og alle os, der kommer for skade at klikke ind på dit vås, en stor tjeneste. Jeg vil ikke sige, at Bibelen siger, at kun tåbe siger Gud ikke til.